Det ligner måske noget, du har set før, og synes du det, så tager du ikke helt fejl. Origins har igen lavet en kopi af et kendt rensefilter. Det er bare meget billigere. Vandfilteret hedder Klondike, og det renser ned til 0,1 mikron. Ikke nok med, at den renser så fint, at den renser 0,1 mikron, men den fjerner også tungmetaller og kemikalier i vandet. Dertil så har den et output på 0,8 liter i minuttet. Det vil sige, når det er, at du sidder og suger og pumper, så kommer der 0,8 liter ud af den her lille slange i minuttet. Hvor originalen fra Katadyn kan holde til omkring 1100 liter, før der er et filter, det skal udskiftes, så kan Klondike her, den kan rense helt op til 5000 liter, før det er, at filteret er tilstoppet og derfor skal udskiftes. Grunden til, at man vælger et af de her lidt større filtre, det er, at der er bedre mulighed for at vedligeholde filtret, når det er på tur. Det betyder blandt andet, at du har en lille svamp med, som gør, at du kan rense det keramiske filter, som sidder inde i det her lille renseapparat. Vedligeholdelsen af filteret er utrolig nemt. Det foregår på den måde, at du skruer håndtaget af først. Og når det er af, så kan du lettere skrue det store låg af, hvor at det keramiske filter sidder. Det keramiske filter åbner du, når det er, du skal vedligeholde det, og så renser du det med en svamp. Når selve filteret skal udskiftes, jamen så er det så nemt bare at tage det af og sætte det nye filter på. Og så er det altså bare samlet hele dit vandfilter igen. En anden lille vedligeholdelsesting, det er, at der her på pumpen sidder to O-ringe, som gør, at du kan pumpe tryk i selve vandfilteret. De O-ringe bliver slidt med tiden, og de skal så også udskiftes, og der følger selvfølgelig to O-ringe med, så du kan udskifte dem. Og filteret opbevarer selvfølgelig den her lille nylonpose, så det altid ligger klar i din rygsæk, til du skal bruge det. Det gør også, at de små dråber af vand, som eventuelt kommer ud af filteret, jamen det bliver herinde i posen. Tak fordi du så med denne gang igen. Jeg går ud fra, at du er kommet tilbage igen, fordi du jo abonnerer på vores kanal, og du får besked, når det er, at vi har lagt en ny film op. Hvis ikke, så er det nu, du skal gøre det. Like, subscribe og slå notifikationer til, så får du besked næste gang, vi laver en lille film.